AC Horsens er i fuld gang med forberedelserne til forårets premierekamp, som finder sted den 20. marts på udebane mod Vejle Boldklub. Forud venter en træningslejr i tyrkiske Belek. Vi fangede cheftræner Bo Henriksen til en snak om truppen, han har til rådighed. Altså, jeg er sindssygt tilfreds med det, med de spillere, vi har. Vi er blevet en lille smule smallere, i hvert fald rent defensivt. Men vi har så mange dygtige spillere, som kan spille så mange forskellige pladser. Det er også det, vi arbejder lidt med i opstarten. Så jeg er fortrøstningsfuld omkring det, og det er jo sådan sidst den mig selv sammen med Løgberg, der har valgt dem. Så hvis det var det her, at nu, hvis jeg ikke var tilfreds, så skulle jeg banke mig selv oven i hovedet. Så vi er sindssygt tilfredse, og vi er glade for den energi og den tro, og specielt den entusiasme, som de har, fordi de går til den, de unge drenge. Fortalte det her træner Bo Henriksen. Forsvarsspiller Jakob Bertelsen fortæller her lidt om opstarten. Det er en rigtig hård periode. Der skal man lægge hovedet derhjemme, og så skal man bare løbe. Sådan er det stort set altid. Og så møder man også ind til et hold, som er blevet ændret. Der er kommet nye spillere til, men der er også spillere, der har forladt truppen. Nu gør du dig ned i de bagerste rækker, og du har fået et par nye kollegaer dernede. Hvordan ser det ud? Jamen, det ser rigtig godt ud. De er glædet super let ind på holdet, så det er jeg overhovedet ikke nervøs for. Og det er nogle rigtig dygtige fodboldspillere, så det skal nok blive godt. Så bliver jeg nødt til lige at spørge dig, Jakob, når man render rundt her i februar måned, og frosten den bider herhjemme. Hvor meget ser man så frem til en træningslejr i Tyrkiet? Ja, det bliver lækkert. Det er jo efterhånden lang tid siden, vi har været afsted på varme himmelstrøg, så det glæder vi os utrolig meget til. Fortæl det her, forsvarsspiller Jakob Bertelsen. Midtbanespilleren Lasse Kryer er vendt tilbage til AC Horsens efter et ophold i OB. Han er rigtig godt tilfreds med truppens tilstand. Vi er tæt på at være der, hvor vi gerne vil være. Vi skal selvfølgelig have pudset de sidste detaljer af nede i Tyrkiet. Og have arbejdet med de små ting, dødebolde og altså offensiv og defensiv og sådan de små ting i vores spil. Men sådan overordnet set, så er vi tæt på at være klar. Lasse, du er også en spiller som alle mulige andre, der har høje ambitioner om at spille i landets bedste fodboldrække. Du har været der flere gange. Nu har I AC Horsens mandskab, som ligger med i toppen af fodboldens første division. Er det oprykningen, I kommer til at gå efter? Vores plads taget betragtning, så skal vi da gøre, hvad vi kan. Men vi er jo ikke et sted lige nu, hvor vi skal satse på oprykning. Det er ikke nødvendigt, kan man sige. Men det vil da være fedt at spille med om det. Altså, der er jo mange af de andre klubber, der virkelig har oprustet stenhårdt og sat sig nærmest hele børneopsparingen på at rykke op i år. Det har vi jo heldigvis ikke gjort. Det har vi prøvet, hvordan det er, når man så kigger til oprykningen. Så den fejl laver vi ikke igen. Men vi vil i hvert fald gøre, hvad vi kan for at spille med så længe som muligt og måske også tage den ene plads. Fortalte det her Lasse Kryer. Skulle det lykkes for AC Horsens at spille sig til oprykning, ja, så er klubben klar til endnu et Superliga-eventyr. Vi er gearet til det. Vi har været med i Superligaen. Vi ved, hvad det drejer sig om. Så hvis det er, det kommer derhen til, at vi spiller med om det til det sidste, så sidder vi ikke og ryster i bukserne. Så skal vi altså bare hele vejen derop. Men altså dermed, så holder vi selvfølgelig stadigvæk fast i vores målsætning, som hedder top 6. Så vi har lavet en plan for halvandet års tid siden, for hvad der skulle ske, og den er vi lidt forud for nu her, så vi går selvfølgelig efter chancen, men der er ingen tvivl om, at spillerne, det er dem, der skal præstere ned på banen, og det skal de nok komme til. Fortalte her Søren Jokumsen, som i øvrigt glæder sig til et kick-off arrangement, som klubben laver den 17. marts, blot 3 dage før premierekampen på udebane mod Vejle. Jamen, det er jo faktisk et arrangement, som vi har haft igennem mange år i AC Horsens, men tidligere var det for en lille lukket kreds omkring sponsorer, aktionærer og vores samarbejdsklubber. Nu åbner vi op for, at hele byen, herre og fru Jensen, også kan deltage i det her kick-off arrangement, og vi har virkelig givet arrangementet et stort skud af vitaminer, hvor vi får en hel masse spændende folk ind. Der kommer musik og underholdning. Truppen bliver præsenteret. Vi får besøg af tidligere trænere, nuværende Superliga-trænere, Kent Nielsen og Johnny Mølby. Så det bliver et super, super fedt arrangement, som vi ser meget, meget frem til at præsentere for hele byen. Og vi håber, mange vil bakke op om det og være med til at sparke sæsonen i gang. Kick-off-arrangementet, hvor alle altså hermed er input, finder sted i Forum Horsens torsdag den 17. marts fra kl. 17.30 og frem til kl. 20.00.